har kastet mine synder i havets dyb. Du har givet mig fuldstændig frihed. Ligesom øst er langt fra vest, er de langt fra mig. Du har gjort mig fri til at leve med dig. Hej og glædelig påske. Påskesøndag. Jeg har taget min præsteskjorte af, og så har jeg taget den her t-shirt på. Prøv lige at se den. Er den ikke flot? Det skulle forestille alle de her store superhelte, Spider-Man og så videre. Og så Jesus, der sidder inde i midten, og så siger han her på engelsk, og det var så sådan, jeg reddede verdenen. Så skulle det er selvfølgelig bare noget, de leger, men så skulle det se ud som om, at Jesus han ligesom fortalte alle de her superhelte, der prøver at redde verden hele tiden. Se, det var så sådan, jeg gjorde det. Og det skal vi også høre nu. Nu skal vi høre, hvordan Jesus reddede verden. Jesus han blev slået ihjel fredag. Det hørte vi om langfredag. Og så var han død. Han var stendød. Og så blev det søndag, og så var han sprald levende. Det var det. Jesus, han var Gud og menneske, og han gav sit liv for os. Døde for os, og blev levende igen. Han døde jo frivilligt, for at vi havde det her billede sidste gang med, at Gud han er som det smukke, stærke, flammende bål. Og vi er som en isterning, som ikke kan komme tæt på at være sammen med vores Herre og Skaber, Gud. Der også gerne så ville være sammen med os, men vi går til grunde, hvis det ikke var for Jesus, der så kom ind og skærmede og bandt os sammen med bålet, sammen med Gud. Og da han stod op påskemorgen, så sørgede han for, at det fællesskab, det kan vare for evigt. At vi for altid kan være sammen med Gud, der elsker os. Og som så gerne vil være sammen med os. Så det er egentlig i al sin enkelhed så nemt er det at forklare, hvordan Jesus redder verden. Døden er død. Døden har ingen magt over os længere. Så enkelt er det. Og så svært er det jo faktisk også lidt. Fordi det er både enkelt, men det er også lidt svært. Fordi hvad betyder det egentlig? Fordi hvis man dør nu, hvis du har prøvet, at der var nogen, du kender, eller er kendte, som er død, så er de her jo ikke længere. Døden er her jo stadigvæk. Hvad betyder det så, at Jesus har vundet over den? Det betyder, at ja, døden er her, men Jesus har sejret over den. Det er ikke længere døden, der har magten. Og Jesus har sagt, at han kommer igen en dag, og han kommer igen en dag, hvor han helt vil fjerne døden. Og så vil det være evigt liv, evig fest, evig glæde. Ingen, der bliver ked af det. Ingen, der bliver syge. Det vil være sjovt. Det vil være dejligt. Det vil garanteret smage godt, og vi vil have fællesskab med Gud. Og det vil komme en dag, og det kan vi glæde os til. Og det er også sådan, ligesom kan give os noget frimodighed til dagen i dag. Det er faktisk også godt at vide, når der nu her i den her tid er mange, der bliver syge, vide, at vi har et håb. Vi har et håb, som ikke bare kommer af, at vi prøver at tage os sammen og håber, det går godt. Men vi har et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde, som vi siger det i kirken. Det gør håbet levende. Det afhænger ikke af os og vores evne. Det afhænger af Jesu død, som han døde for os. Og hans påskemorgen opstandelse. Lad os takke og bede. Herre Jesus, tak fordi at døden ikke har det sidste ord. Tak fordi du vandt over døden. Tak fordi du blev sprællet levende påskemorgen. Og tak fordi du vil dele dit liv med os. Tak fordi at du ønsker fællesskab med os, og du gav dig selv, for at vi kan være sammen med dig, hvis vi vil. Herre, giv os den vilje. Led os til dig, sådan så vi får lov at fordele det evige liv og glæde og fest med dig. Amen. Nu skal vi synge en sang om, at jeg har vundet, og Jesus vandt. Jeg har vundet, Jesus vandt, døden opslugt er til sejr. Jesus mørkets fyrste bandt,
Frihed jeg ved Jesus ejer, åben har jeg himlen fundet. Jesus vandt, og jeg og du og du og du og du har vundet. Jeg har vundet, Jesus vandt, døden opslugt er til sejr. Jesus mørkets fyrste band, frihed jeg ved Jesus ejer. Åben har jeg himlen fundet. Jesus vandt, og jeg har vundet. Vi vil høre velsignelsen, og så vil vi slå korsets tegn hver for sig, så det danner et kors med fingrene. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. Korsets tegn. Jeg plejer jo at give en byggeudfordring til Lego eller Minecraft eller hvad det nu kan være, lavet i en lukket grav i fredags. For hvis I gjorde, så er det på tide at få den åbnet. Så må jeg se nogle billeder af nogle åbne grave. Op med dem, ind med liv og lys og glade dage. Og i øvrigt kan I gå ind på påske2020.dk. Så kan I se en hel masse andre kreative ting, I kan lave. Tak for i dag. Jesus lever. Og god søndag. Hej hej.